skal være på højkant. En Joe and the Juice. Jeg skulle lige til at sige det. Joe and the Juice sandwich. Sandwich og juice. And juice. Dreng, velkommen til en ny del af FB-quizzen. Det handler om Esbjerg Smart Fodbold den her gang. Første kategori i den her quiz, den, det hedder De Hvide Mænd og Bav. Et af Esbjergs kendetegn er De Hvide Mænd, men hvor mange er der af dem? Der er fire. Korrekt. Spørgsmål, det der. Daniel, De Hvide Mænd, de går også under et andet navn. Hvilket? Det aner ikke. Det siger mig ingenting. Vil du komme en gratis gæt? Burde et bæv med hvad fanden er det? Er det ikke et eller andet med vadehavets et eller andet? Det hedder menneske ved havet. Ja, menneske ved havet. Så ja. Efter første runde, så starter et hånd bæv. Næste skal du i er vandtårnet. Et andet af Esbjergs kendetegn er Esbjergs vandtårn. Men hvilket årstal blev det fredet? Var det i 1973, 1983 eller 1993? Bæv. Er det ikke sådan noget, man freder her? Lad os sige, det er 93. Forkert. Det var 83. Ja, midt imellem. Ja, det var lige, hvad jeg ville sagt. Det var lige også. Nå, Daniel, vandtårnet, hvor høj er det? Er det 27 meter? Er det 30 meter? Eller er det 33 meter højt? Det er 27 meter. Forkert. Det er 33 meter højt. Der er ikke så meget Esbjerg-historie i jer. Ikke lige vandtårnet, vi læser på. Nu er jeg kommet måske lidt tættere på noget, I kan. Sport i Esbjerg. Hvor mange ligahold har Esbjerg inden for fodbold, håndbold og ishockey? Ligahold? Jamen, der er fodbold. Det er både mænd og kvinder. Liga, hvad betyder det egentlig? Det er at spille den bedste række. Det er den bedste række? Okay. Ja, der er én fodbold. Så er der håndbold, damer og herrer. Så er der ishockey 4. Korrekt. 2-0. Ja. Allerede afgørelse, men Daniel, du skal finde de her mulighed for at svare. Hvilket esbjergensisk hold mødte Sønderjysk i DBU-pokalen i år? Det ved jeg godt. Det var ishockey. Det er DBU-pokalen, mand. Det er fodbold, mand. Nå, jeg tror du snakkede om hvilke tre hold... Nej, klipper vi lige ud den der. Kan vi gøre det? Hvad siger du? Hvilket hold? Hvilket hold mødte Sønderjysk i DBU-pokalen her fra Esbjerg i år? Ja. Det er faktisk rigtigt. Det ved jeg også godt. Eller jeg kan ikke huske, hvad de hedder. Ja, jeg kan sgu ikke huske, hvad det hedder. IF 92. IF 92. Det er korrekt. Præcis. Det er rigtigt. Det blev en sikker 200-tager til bæv. Ja, sådan er det. Ja. Det er også de nemme spørgsmål, du får i dag. En klog herre på 30, ikke? Jo.